så står vi her på vores teltpodie, hvor vi vil prøve at kigge lidt på de forskellige nye modeller fra Isabella i år, og noget af det tilbehør, man kan få til den. Den første, vi står ud for, det er Isabella Capri North, som er 2,5 meter dyb fortelt. Og i de her nye North-farver, den var faktisk også i den farve her sidste år. Den er monteret med et Eclipse Mini soltegl, som er et ekstra soltegl, man kan sætte på for at lave sådan en lille løsning herude foran. Størrelsen, vi kigger på, er en 940 i skinnemål, og den koster 18.691 kroner, eller finansieret rentefrit over 10 måneder for 1869 kroner i måneden. Så den mulighed har man, hvis man godt vil have et nyt fortelt til næste sæson, uden at skal hive tæt på 20.000 ud af budgettet. Og her går vi så over til Isabellas supercellert Commodore, som er et 3 meter dybt fortelt, et af de mest solgte telte overhovedet, i den bedste kvalitet i akryl. Findes også i Commodore North, som er i den blå farve nuance. Og her er den monteret med et cozy corner, så man har et lille vindfang, man kan bruge for at lige at tage det værste vind osv. Her tager vi en størrelse, der hedder 950 i skinnemål, og den koster 19.618 kroner eller finansieret rentefrit for 1962 kroner i måneden over 10 måneder. Et af de telte, vi også viser op på vores teltpodie, her er Isabella Sunshine Plus, eller ja, den hedder faktisk Sunshine Plus, og den er vist med et frontsæt, som man køber til. Det er et solsejl, som man har mulighed for at kan købe ved siden af sit eksisterende Isabella fortelt. Det vil sige, at man behøver rent faktisk ikke gå ind og investere i et nyt stel til den model her. Der bruger man stængerne fra sit Ambassador, Capri eller Commodore fortelt. I det tilfælde her, der har vi en pris på med stænger. Det her, det er en størrelse 925 med fronterne på. Den koster 9.680 kroner i det her eksempel. Kan også finansieres rentefrit til 968 kroner i måneden over 10 måneder. Og så er man i hvert fald sikret en god tur til sommer, hvis man lige tager sådan en her med.